Jeg tror, vi fandt grunden først, og så tænkte vi, kan jeg vide, hvordan det fungerer at bygge sådan et hus? Så tog vi ud til 2 åbent hus, hvor H&M var den ene. Og vi kunne egentlig godt lide ideen om, at man godt kunne starte en dialog, man kunne få deres arkitekt til at lave et udkast til en tegning, inden at man faktisk bandt sig til noget, i modsætning til nogle af de andre firmaer, vi snakkede med. Jeg tror også, at vi følte, der var en meget stor form for ærlighed i lokalet, at man kunne prøve forskellige ting, og så kunne vi ligesom nå frem til det, vi gerne ville. Men man var villig til at gå de første 3 skridt, før vi skulle binde os. Når man går ind i sådan en proces, så har man selvfølgelig sine egne idéer og drømme om, hvad man gerne vil. Og dem har H&M gjort muligt for os at indfri. Og jeg synes, at de har skabt muligheder mere end begrænsninger, og et eksempel på det er blandt andet vores storkøkken alrum her, hvor vi har fået ekstra loftshøjde. Der skulle laves noget nedgravning, for at vi kunne få den højde, vi gerne vil. Men så er der bare nogle ekstra stilladser, der bliver sat op, og så kan det faktisk godt lade sig gøre. Vi var så heldige, at vi faktisk også blev 14 dage før tid, og det var i sig selv imponerende, fordi da vi startede i november, så kom kulden i december, og det var bidende frost, og jeg havde virkelig under de håndværkere, der gik herud og hjalp os. Men de holdt bare tempoet og sørgede for, at det lykkedes, selvom forholdene ikke helt var med dem på det tidspunkt. Når jeg åbner min hoveddør, så bliver jeg særlig glad for det, sådan, den udsigt, der møder mig. Altså, jeg kommer ind, og jeg får den der fornemmelse af hele huset. For mig tror jeg særligt, det er lyset i huset, som kan noget, især om morgenen. Vi har jo 2 små børn, som står tidligt op, og når solen står op ud over horisonten, så kan man ligesom se det røde skær, og som lyser ind igennem huset. Og vi har nogle kæmpe store vinduespartier, der ligesom hjælper os, og det er fantastisk. Så ja, vi vil helt klart anbefale H&M til alle, som står og skal bygge et hus.